Det er tid til en gyser. I den her del af stoffet er der flere ting, man kan gyse over. Det første problem, som man ser, er et, som man tit ser, især når man har at gøre med Turing-maskiner for første gang, det er, at mange glemmer, at Turing-maskiner kan gå i uendelig lykke. Og netop fordi Turing-maskiner kan gå i uendelig lykke, så opdager vi, at vores beviser for ekvivalens, de bliver lidt besværlige. Jævnfør de fixfaktorer, vi skal igen for at simulere en non-deterministisk maskine. Jævnfør de fixfaktorer, vi skal lave for at konstruere en enumerator ud fra en genkender. Så husk. Turing-maskiner kan gå i uendelig lykke. Den anden ting, som ofte volder problemer, det er det her med sprog og beslutningsproblemer. Mange har problemer, om jeg så må sige, med at finde det sprog, der svarer til et beslutningsproblem. Mange kan ikke helt finde ud af, hvad det er, der er parametrene i et beslutningsproblem. Derfor ser vi nogle gange nogle underlige forsøg på at oversætte et beslutningsproblem til et sprog. Der kommer for mange parametre med, eller de forkerte parametre med. Det er vigtigt at huske, hver eneste gang, man har med beslutningsproblemer at gøre, det er netop, hvad parametrene er. Og vi kommer til at bruge en hel masse tid i det her kursus på at oversætte fra beslutningsproblemer til sprog. I alle øvelser, der kommer til at handle om beslutningsproblemer, vil jeg spørge om, hvad det tilsvarende sprog er, så vær meget opmærksom på det her. Hvad er oversættelsen af et beslutningsproblem til et sprog? Det er vigtigt at få styr på, fordi når vi skal vise, at der er sprog, der er uafgørbare, så er det vigtigt, at vi får vist det rigtige sprog uafgørbare. Så dette var gyseren.